rutineret herre, som altså godt ved, hvordan man behandler en bordtennisbold. Milan Orlovski og Hendrik Pranski skal byde på et bordtennisshow. Husk måske tidligere, da franskmændene Secretaing og Poucard rejste jorden rundt med deres show. Og nu er det altså de her to herrer, som turnerer jorden rundt, og dem kender du ganske glimrende. Ja, det gør jeg. Jeg har spillet mod begge to. Det er noget, jeg da, selvom der er lidt aldersforskel. Og så grinede de som en flække træsko. Og så vandt vi selvfølgelig. Så fik han i hvert fald lært det. VM-finalen i herredoppel, og det har Milan Orlovski altså også, så de ved godt, hvad det drejer sig om. Lad os nyde. Lad os show lidt. Det er sådan en træningsøvelse, som vi kalder sommerfugl populær. Fordi den, hvis man ser, så kan man se, at Orlovski nede i den her ende, han spiller parallelt, og den anden, han spiller diagonalt på alle boldene. Og det kan de så gøre, det de falder bevidstløse om. Ja. Som altså ikke er denne herre, men manden her har faktisk selv været med i turneringen her. Dengang den hed Pontus Cup. Det var den tredje udgave tilbage i 82, hvor han blev delt 5/6. Dengang spillede han altså to puljer med, med fire i hver. Han blev treer i sin pulje. Orlovski. Der er mange tilskuere, som finder den slags bordtennis for sjovere at se på, fordi der er længere bolddueller. Det illustrerer, hvor stor forskel der er på, når man ved, hvor bolden kommer hen. Fordi i opvisningskampen her, showkampen, så har man altså aftalt, hvad der skal ske. Afslag Banski. I rigtig mange år. Han stod tit og blokerede inde ved bordet, men ellers så kunne han faktisk også de her hopsmash. Det var han jo meget kendt for os. Ja, han havde nogle spændende, også delvis sjovpræget kampe mod Secretaing fra Frankrig, som jo også var en af de bedste, måske den bedste i verden i det der ballonforsvarsspil, som hvor man lægger den tilbage højt op under loftet. Was heißt jetzt? Was ist das? Los, ping, pong, ping, pong. Das ist kein Tischtennis. Ping, pong, ping, pong, ping, pong. Was heißt das? Wirklich, normal spielen. Ha? Ja, lieber normal.
Ganske anstrengende at spille opvisningen. Jeg har selv prøvet det nogle gange i løbet af forbløffende kort tid, så mister man pusten af at stå og slå på de der bolde der hele tiden. Det ser heller ikke specielt godt ud, som man falder, når man prøver at hoppe over banden. Nej. Så, Football Champions League! Og Bayern München! Jo! Danmark! MK Czech is better! Sparta Prag! Vaporek, 6-4. Jeg var selv på en 2-måneders opvisningsturné, som bordtennisspiller en gang i pausen med Harlem Globetrotters basketballhold fra USA. Og det var meget skægt, for der lærte vi også, hvordan vi instruerede spillet på forhånd og aftale præcis, hvad der skulle ske. Det er altså, selvom det er show, og selvom de selvfølgelig ved, hvor bolden kommer, så er det ganske imponerende. For him. I will play with another bet, okay? Okay. Wait a moment. Butterfly. Zugelassen. Butterfly. Zugelassen. IPT. It's too small. No? Yeah, it's enough. You have no chance with this racket. You have a look. It's too small. Pass up now. Attention. Doesn't matter. Okay? Yes. Okay? Okay. Oh yeah. Atsako. Atsako. Oh. He play better. Yeah. Yeah. Nu lov skal altså have byttet til et mindre bat. Ifølge reglerne, så er der ikke nogen grænser for dimensionerne af battet. Man må i princippet spille med en ladeport, hvis man kunne flytte rundt på den. Og også et lille bat, som Orlovski har. Der er kun begrænset længere i tykkelsen af gummiet. Og nu skifter Pansky det også til et lidt større. Et. Det er faktisk nemmere at spille med det lille bat, som Orlovski har, end det er med det store, som Pansky har nu. To řekne. 9-4. What is it? I don't know. 9-4 is too much. I play with 2 balls, 2 points for me. Oh no. Oh no. Skal vi have 2 bolde? 2 balle, 2 punkte. I gang på samme tid. Not bad. Yes. Jetzt 3 Bälle. 3 Punkte. 9-6 for me. Yeah, I know. You have to do something. 3 balls. Så skal vi have 3 bolde. På samme tid.
Drei Bälle, drei Punkte. Det er altså ikke noget, man gør, uden at have øvet sig. Nej. Han fik en 3 point på en gang. Ja. 3 point på en gang, selvom han altså misser den sidste, Pansky. Ja, det overså dommerne vist. No, I have to make some points. You know? Butterfly. Butterfly, ja. It was not correct, you know. I'll make some points now. Attention now. What? Forehand or? What do you want? You can make spin. Forehand. Come on. Yes. Ah, oh, come on. Yes. Yes. Too slowly. Come on. Quickly. Don't worry. Don't worry. Come on. Altså, utroligt. Jørgen Orlovski. Det er altså nu med en sko. Pass auf. Was ist jetzt? Wait a moment. I make stop ball. Was ist jetzt? Moment, warte, Moment. No. He makes so ball. I also. Thank you. Same beide. Ein Stoppholz. Niedrig Pansky. Ja, det er naturligvis ikke helt efter reglerne. Okay, now. Oh, yeah. Det er vist ikke så forfærdeligt meget, der er i den her kamp. Men underholdende er det, og det er det, det drejer sig om. Yes. Letzte Mal. But last one. I'm tired. Okay, last one. Last one. Die Mühre, die Zoll. Elze. I serve. You have served. I serve. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ich bin crazy, so good for her, you know. Was passiert? I make mistakes. 12-10. Okay. 12-10. Og de har ikke byttet side. Der er noget, der tyder på, at de så måske spiller efter de gamle regler, hvor selv de gik til 21. De har jo heller ikke prøvet at spille til andet i deres tid. Nej, det er jo... Er det 3 eller 4 år siden, tror jeg.
man ændrede reglerne, hvor det gik til 21, og nu spiller man altså som sagt til 11. Was ist jetzt? Also Butterfly. I play defense. Defense. Yeah. Okay. Not bad. You can make also topspin. No problem. No problem. War jetzt mal, wiederholen. Letzte Mal. War jetzt, ja. Okay. War wieder jetzt. Okay, topspin. Topspin. Oh yeah. Okay. Now. Oh, not bad. And did you try smash? Did I don't you try know. Smash? I try first time. Okay, now you can make smash. Oh! 13-11. Jeg fik den ind med kødhammeren. Ja, der er vist ikke rigtig grænser for, hvad de to her, de kan spille bordtennis med. Nå, de går også andet end bordtennis. For en tre år siden, der var veteran-europamesterskaber i bordtennis for Orlovski. Han i øvrigt slog Claus Petersen i bordtennis, og så blev de enige om, at de skulle lave en revanchekamp i tennis. Og både Orlovski og Claus Petersen spiller anden division i tennis i Tyskland. Så de er altså habile tennisspillere, og der var ikke nogen af dem, der ville give sig. Men der vandt Claus Petersen så. De slæd hinanden op. Det var meget skægt. Det er så også imponerende, det han får lavet der. Milan Orlovski. Det er altså ikke så nemt, det der. Nej, der skal nok være nogle mænd i Panskis alder, som vil have problemer med overhovedet at få benet op til bordet. Ja. Der er stegepande. Tryllerier herfra. Jendrik Panski og Milan Orlovski. Der var en kinesisk defensiv spiller på verdenstopplan for nogle år siden, som i seriøs kamp lavede de der værmøller ind imellem. Det så fantastisk ud. Now you can try topspin, Mr. Panski. Okay. Okay, come on. It's very nice. Let's exercise this. Now, you know. You know, come on. Come on. Very good thing. Very good thing. Thank you, thank you. Time out. No.
You have to play again. Come on. No? Okay. No? Come on. Okay, I play. Bakana por la hoop. You have to play, Mr. Bansky. No problem. I play. Okay. Oh. Yeah. Yeah. So schnell. Yeah. Ist so schnell. Ah. Oh. Yeah. Oh, yes. Ja, der bliver prøvet nogle variationer. Det skal jeg lige love for. Nu siger dommerne, at det er forbudt at stå på bordet og også at sidde på bordet. Det er det i virkeligheden ikke. Ifølge reglerne, så er det faktisk tilladt at både stå på bordet og sidde på bordet. Men man må ikke lægge den frie hånd på bordet. Men det er nok ikke så effektivt. Nej. Og her kan man jo også se, hvad der kan ske. Was ist jetzt? I will play with my stomach. Okay. It's okay? No. He's crazy. It's very dangerous. But very good feeling. No. 18, 14. Very good feeling. Orlovsky skal altså nu spille med næren. Ja, det ligger altså mere op til Panskis kundskaber og ramme hans batser. Ja, den kunne publikum godt lide, den der. Og det hører altså også til i den svære inderskala, den der. Ja. Not bad. But just a moment. You have to play again. Now I play with small racket. Oh, too small. Too small. Too small. I also. No chance. No chance. And you play one, two, three, four times? Ah, you are crazy. Two times. Two times is nothing for me. Ten times. Oh! Er kann sich ein bisschen warm machen. Kalt. Das ist jetzt die Wort. Okay. Zehnmal. Okay. Come on. Okay. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Og en ting er altså at spille med maven med et almindeligt bat, men med det lille der, så stiller det altså store krav til markeren. Ja, det gør det. Det gør det.
Det kræver samarbejde, det bliver instrueret. I still fighting. Hvad er det? Hvor er den ball? Der Panski. Hvor er den ball? 21-14. Jendrik Panski, altså Milan Olovskis bordtennischef. Jeg tror rent faktisk, de lyder det lige så meget selv, som publikum gør. Ja, det gør de, og det er det, man er også nødt til faktisk, fordi hvis man er nervøs i sådan en situation, så er det håbløst at lave et ordentligt show der, så er der ikke noget, der fungerer. Så man er nødt til at være afslappet og nyde det, som de to gør. Det gjorde de jo på fremragende måde.